Yes. Rezan Kordo, du nåede at være på banen i 30 sekunder, så hakker du nye mål. Hvad sker der? Jeg ved det ikke. Jeg arbejder hårdt og var lidt i tævret, jeg kan få lov til at spille de sidste par kampe, og var træner, og så, ja, så slår jeg til i dag. Det er en, jeg har ventet lang tid på det, så jeg er glad for det. Og hvad er det, der lykkedes for jer som hold i dag? Jamen, der var en helt anderledes energi før kampen i dag, hvor alle var på og godt kunne se alvoren i det i tabellen, hvor vi ligger, ikke? Ja, et godt hold, og vi har bare ikke fået det vist endnu, og det synes jeg, vi gør i dag, så der var god energi rundt omkring hele truppen, så det var forskellen. Hvad gør det ligesom i forhold til at kunne gå på pause nu med en 400 sejr i bagagen? Jo, men det ændrer vi lidt på tabellen og en god selvtillid inden ferien, og folk får også set, hvad det er, vi er i stand til, når det er, vi virkelig spiller på vores bedste, så det er en rigtig god fornemmelse at gå på ferien. Og de fans, der nu står og siger, at Rezan Kordo, hvor fedt er det, at gå ned og fejre sammen med dem? Ja, selvfølgelig, det er altid fedt at fejre sammen med fansen, og vi har også haft en hård tid, så jeg er glad for, at vi kan